Hej, håber dere har en bra sommer. Velkommen til VMware by Broadcom nyheder. Explore 2024 i Las Vegas er åbent for registrering, og schedule-toolet er åbent. Så gå ind og book dine favoritsessioner og sørg for, at du ikke misser noget. Så har vi vSphere 8 tredje update med forbedret livscyklus administration og mindre nettetid med vSphere Live Patch og ny vCenter update. Og til slut har vi øgte sikkerheds- og compliance-tiltag med nye sikkerheds- og compliance guides. Broadcom har samtidig lanceret et 400G netværkskort for kunstig intelligens markedet. Og det bygger på 25 års erfaringer med løsninger, som støtter et bredt økosystem. Og disse netværkskortene har en bedre ydelse, mindre strømforbrug, som mindsker kostnaderne for brug af kunstig intelligens.